kommer så tæt på, når man filmer i forhold til billeder. Ja. Min hest galopperer. Okay, nu går min hest også helt i. Okay, min hest er bare grim, når den gør det. Wow. Ja. Ise, du kan ikke. Nu gider Ise ikke mere. Nu gider Ise ikke mere. Nej. Hun ikke larver i min hest, det kunne jeg godt blive sådan lidt bange for, fordi den rykker sig altså ikke rigtig min hest. Om hvad? At hun lige lapper den, rammer den. Fordi min hest, den rykker sig ikke rigtig, den er ikke, så den fatter ikke rigtig det der. Det kan godt være, hun er færdig. Ja. Prøv lige at tage hende rundt. Ja.